Mandela-effekten er en fascinerende fænomen, der udforsker de forunderlige mekanismer bag hukommelse og kollektiv bevidsthed. Fænomenet blev først opdaget i 2010'erne og fik sit navn efter Nelson Mandela, der erindres af mange som værende afgået ved døden i fængsel i 1980'erne, selvom han faktisk døde i 2013 efter at have tjent som præsident i Sydafrika. Et af de mest spektakulære eksempler på Mandela-effekten er relateret til tv-serien The Simpsons. I en forudsagt serie, faktisk opdagelsen af Higgs-partiklen, også kendt som The God Particle, mange år før videnskaben bekræftede dens eksistens. Dette skabte en storm af teorier om, hvordan serien muligvis havde adgang til eller forudså sådanne videnskabelige opdagelser, hvilket bidrog til dens kultstatus. Det er interessant at bemærke, at Mandela-effekten blev navngivet efter Nelson Mandela, ikke på grund af en kollektiv erindring om hans død, men snarere på grund af den overraskelse, som rigtig mange mennesker følte, da de opdagede, at de havde fejlagtige erindringer om begivenhederne i Mandelas liv. Navnet blev almindeligt anvendt til at beskrive dette fænomen med fælles, men fejlagtige erindringer. Når vi taler om simulationsteorien, åbner vi op for en helt anden dimension af Mandela-effekten. Nogle teoretikere og forskere spekulerer på, om vores virkelighed faktisk er en simulering. Altså et kunstigt konstrueret univers, der blev skabt af en avanceret form for teknologi. Elon Musk og andre prominente tænkere har diskuteret denne hypotese, hvor de antyder, at chancerne for, at vi lever i en simulering er betydelige. I denne kontekst kunne Mandela-effekten ses som et bevis på bristerne i en sådan simulation. Hvis vores virkelighed er en simulering, kunne disse kollektive falske erindringer være et resultat af boks eller fejl i simuleringen. Dette rejser spørgsmål om, hvorvidt vores erindringer er autentiske eller bare konstrueret, som en del af den her virtuelle virkelighed, vi ifølge mange angiveligt lever i. Samtidig med, at vi udforsker disse mere abstrakte koncepter, er der stadig en vedholdende interesse i, at Mandela-effekten som et fænomen inden for hukommelsesstudier. Forskere undersøger nemlig fortsat mekanismerne bag hukommelsesdannelse, hvorfor vi er tilbøjelige til at danne kollektive og falske erindringer, og hvordan disse fejl kan påvirke vores opfattelse af virkeligheden. For at binde det til The Simpsons, seriens evne til at forudsige fremtidige begivenheder har ført til spekulationer omkring tid, rum og muligheden for, at vores virkelighed kan være mere kompleks, end vi forestiller os. Det rejser spørgsmål om, hvorvidt serien måske har adgang til eller indirekte påvirker forskellige dimensioner eller tidslinjer. Higgs-partiklen, forudsigelsen i en Simpsons-episode før dens videnskabelige bekræftelse, fremhæver en slags symbiose mellem populær kultur og videnskabelige opdagelser. Det antyder også, at vores kulturelle skabelser og medieformater muligvis er mere forbundet med vores virkelighed, end vi tidligere har overvejet. Samlet set
udfordrer Mandela-effekten vores opfattelse af hukommelse, rent kollektivt. Bevidsthed og endda naturen af virkeligheden selv. Hvad enten det er skyldes fejl i vores hukommelse, parallelle tidsforløb eller endda en simulering, ja, så forbliver Mandela-effekten et fascinerende og gådefuldt aspekt af vores moderne verden, som fortsat skaber diskussioner og undersøgelser på tværs af videnskabelige og kulturelle dæmoner. Domæner.